Skal du storebror? Storebror! Storebror? Nej, væk med dig, nej. Er du så... Er du okay? Ja, selvfølgelig. Du er også okay med storebror. Men jeg er storebror. Hvad kan du mig lige der? Storebror? Okay. Men jeg må også se jer videre. Du må gå. Men jeg vil godt gå. Nej, lige her og kigge med mig. Nej, jeg vil ikke. Gå lidt for. Storebror. Jeg spiller nu jo. Jeg er jo først sagt godt, mens min søster. S-Ø-S-T-E-R. Søster. Så er det det. Belarus! Er du en mand? Nej! Lækker. Stop. Fint hår. Nej. Let's go! Jeg troede stadig, fordi jeg var en smuk pige. Det er en idiot! Jeg er så præcis som du er.